Velkommen til Netværk 2's morgenshow om, hvor pisseprivilegeret og røvforkælet vi er. Og det er sjovt, fordi det er sandt. Til netværksmøde. Kling! Kling! Velkommen til netværksmøde på mit kontor. Vi har været til lærermøde og snakket om forskellige ting. TV-stuen er for eksempel rigtig ulækker igen. Jeg er sikker på, at det er jer, der har været derinde. Det er det selvfølgelig ikke. I gør aldrig noget. Andre ting? Nej, ikke der vedkommer jer. Så lad os fejre, at det er tirsdag. Og spise en kage. Kunne du spise lidt kage, Kasper? Mens I andre klargjorde mini-OL. Kom du lige med mig en gang, Katty? Hvis du lige holder her, så er vi klar. Wow. Der klargøres til skud. Der skydes. En yderst velbehaget forstander gør sit job. PPP, penge til promiller og pomfritter. Så kan I få lidt penge til at snolde lidt øl. Skål! Her flere penge til jer, mine kære. Ha' en god tur. Farvel. En regnværsdag. Regn. Jeg elsker mit forstanderjob. Jeg sms'er lige mine venner. Regn. Rengøring og oprydning er forbeholdt pøblen. Så er det slut med opgaver for netværk 2. Intet skal de gøre. Klokken 07.55, imens jeg andre har meningsløse morgensamlinger om sorte får. Så er der morgenmad med mælk. Godmorgen. Jeg har smurt dig en mad, Therese. Og en kage. Start med maden. Fy for den nogle trælse rengøringsopgaver, I fik. Skure. Cecilie Ilsø, du skal skure lidt mere. Kom så, Melgaard. Vi har folk til den slags. Så hvis du tager... Ej, du skal ikke rykke ved mine sko. Ej, stop. Ikke rykke ved skoene. Du kan godt tage... Og du kan også godt ordne radiatoren bagefter. Og hvis du så... Jeg sætter lige lidt musik på, mens du gør det færdigt. Slis-stævnet. Forstander-style. Hej, kære netværk. Kunne I tænke jer et glas rødvin? Vær så god, teglmose. Hvor er vi glade. Er det en god rødvin? Dronningen smøger, what the fuck, woohoo! Mere, vi fyrer den af. Vi kunne også ryge en cigaret. Her er ild. Dudes, bros. Og tegnmose, som vi kender ham. Den lille badass. Manga! Hop. Hey, party! Don't stop the music! Aha. Der bliver også taget godt hånd om dronning øl. Maja! Mor! Min mor! Tak, Claus Bo. Som sugar daddy. We love you. Det var sygt fucking fedt. Fuck, det var sygt! Det var godt.